Jeg tror, den her ret fra start til slut tog mig omkring 10 minutter. Det har du tid til. Det her, det er altså solo mad, når det er bedst. Alting laver jeg bare i én gryde. Det er super nemt og simpelt. Prøv at se. Retten, den kræver et minimum af forberedelse. Det har du tid til.